Rejsealarm. 4 funktioner i en. Din tryghed på farten. Verdens eneste 4 i en rejsealarm har 4 unikke funktioner, som beskytter dig mod overfald, brand, indbrud og tyveri, når du sover, rejser, shopper, går ture eller arbejder. Den særlige bevægelsessensor gør, at rejsealarmen giver mange nye muligheder i forhold til traditionelle alarmer. Cavius 4 i 1 fungerer som overfaldsalarm eller nødalarm, og med den i lommen eller hånden kan du færdes mere trygt på udsatte steder. Et tryk og en kraftig alarmtone går i gang. Cavius kan også bruges, hvis du er langt fra hjælpen og har brug for at blive fundet. Som røgdetektor er Cavius helt perfekt. Lille og kompakt. Brug den i sommerhuset, på campingturen eller på hotelværelset. Kombiner 2 funktioner, hvorved Cavius kan registrere både røg og bevægelse på samme tid, så du og din familie kan være trygge. Cavius er den perfekte vagthund, som opfanger hvilken som helst bevægelse af din taske, kuffert, værktøj, grej eller andet udstyr på banegården, stranden eller caféen. Og det intelligente system gør, at det er tyven og ikke dig, der sætter hyletonen i gang. Cavius rejsealarm 4 i 1 er meget let, enkel at bruge og udført i et stilrent dansk design. Få en demonstration allerede i dag.